Hej, jeg hedder Kurt Lynes. Jeg er teknisk serviceleder her på Gildbergskolen. Kom, så skal jeg vise jer rundt på min arbejdsplads. Nu er vi indenfor, og jeg har mit kontor lige her ved hovedgangen. Det er herovre. Jamen, sådan ser det ud herinde på mit kontor, ikke? Vi har rigtig mange ting, fordi vi har jo gang i rigtig meget her. Som teknisk serviceleder, der er vores vigtigste opgave, det er simpelthen, at bygningen den fungerer. Og det første vi gør, når vi kommer om morgenen, det er, at vi låser skolen op, åbner alle klasserne, så eleverne kan komme ind. Vi tjekker, om rengøringen har været, og alt er i orden, ikke? Det er nogle af de faste rutiner, vi har om morgenen. Og så, hvad det hedder, senere på dagen der, så er vi jo rundt og sørger for, at teknikken den fungerer, det vil sige vores varme CTS-styring, det er, som det skal være. Jeg synes, at Gildbergskolen er en fantastisk arbejdsplads. Jeg glæder mig hver morgen, når jeg skal på arbejde. Og det er jo fordi, at pedalkorpset og kontorpersonalet og ledelsen er et fantastisk team, der tager ansvar for de opgaver, de har. Så har jeg vist jer rundt på min arbejdsplads. Jeg håber, at I har nydt det. Nu vil jeg gå ind og fortsætte mit arbejde.